Goddag, og velkommen til Bjarkes. I dag der får jeg besøg af en gæst, som er kendt fra både sådan noget tv og aviser. Hun er rødhåret, og så har hun også skrevet en bog. Så det er så ikke lige den her, men hendes bog hedder Tammer. Og så kommer der også lige et klip her fra, hvor hun var med i noget, der hed Sommerminder. Jeg stod som 12-13 år, og jeg tænkte, hvorfor skal mine forældre sikre sig så meget, at både min far skal steriliseres, og min mor skal steriliseres? For også simpelthen at kunne knalde til den, havde jeg nær sagt. Det har jo været sådan noget med, nu vil min mor for eksempel jo også kunne have fri sex, uden at blive gravid, og kunne nyde naboens gunst, eller nogle andres gunst. Det er så seksolog Johan Ørting, som er min gæst i dag, og velkommen til. Tak skal du have, Bjarke. Det var så et af dine sommerminder. Det var det, ja. Men er du selv steriliseret? Nej, det er jeg ikke. Hvorfor? Ja, hvorfor er jeg egentlig ikke det? Det var et godt spørgsmål. Hvorfor er jeg egentlig ikke det, når jeg ikke har børn? Men Johan, der er en ting, som jeg har tænkt på. Nå? Og det er, altså, er du sådan glad for dyr? Eller hvad er dit forhold sådan til dyr? Jeg har 15 dyr. Men altså mange af dem er høns og en hane og 6 katte og en hund. Jeg elsker dyr. Derhjemme? Her derhjemme. Der, hvor jeg bor. Jeg bor på landet. Nå. På sådan en gammel gård. Så kan man godt have mange dyr, ikke? Jo. Det har jeg aldrig haft før, men det har jeg muligheden for nu, fordi jeg flytter til Langeland. Okay. Men det er bare fordi, at Bjarkes handler om sådan noget med internettet. Og så var jeg inde på internettet og kigge, hvad der var af ting med dig. Ja. Og så fandt jeg den her, som jo er din sexbrevkasse, som du har inde på Ekstrabladet. Det har jeg haft i mange år. Ja, og der er så en masse, som spørger om alt muligt, ikke? Ja. Altså, hvorfor spytter de i pornofilm, står der for eksempel som den øverste her, ikke? Jo. Nej til analsex på engangsknald, og så videre. Ja. Men så fandt jeg også en artikel på Ekstrabladet, som hed Dyresex, fedt eller forarvende. Og det er så fordi, at der var en, som havde spurgt noget om, at hendes mand så sådan noget dyreporno. Ja. Og så har du skrevet, jeg læser lige op. Dyresex er ikke mishandling. Om en mand har sin penis ind i en ko, eller en kvinde har samleje med en hund, det kan på ingen måde skade dyret, det skrev du så i brevkassen. Det var så noget, der er blevet citeret der. Ja. Men altså, hvor vil du det fra? Det er du fuldstændig ret i. Altså, fordi der er jo masser af dyremishandlinger, der er jeg jo absolut imod. Altså, det er jo frygteligt at have samleje med en hund, som ikke vil. Men der er også noget, der hedder dyresex. Det er 2 forskellige ting. Ligesom i 60'erne, da jeg voksede op, så var det meget populært dyresex i pornofilm, for eksempel, hvor at, en hanhund havde samleje med en kvinde. Og dyr har jo altid været sådan, altså til stor inspiration for mennesker. Altså, det har det jo altid været, og det er det også. Men jeg taler ikke om dyremishandling. Jeg taler om det, loven siger, at så længe det ikke er mishandling, og dyret selv vil, hvis man kan sige en hanhund, der selv vil. En hanhund kan man ikke få til det, hvis ikke den selv vil. Men altså, hvordan ved man, om den vil eller ej? Det er du ret i. Altså, det er jo forfærdeligt, hvis det er dyremishandling. Det kan jeg absolut heller ikke stå indenfor. Men jeg tænker lidt mere romantisk sådan, ja, eller romantisk, kan man sige, ude på landet, om der er en bondemand, der har samleje med sin ko. Altså med sin ko, for eksempel. Det kan Maren ikke mærke overhovedet, så altså, det er jo ikke det værste. Det er jo ikke dyremishandling. Men det var der jo så en, som hedder sådan noget, hun er en, der hedder Kia Eggers. Ja. Som så var blevet sur over, at du havde skrevet det der, eller forarvet over det. Men jeg siger sådan set, hvad loven siger. Altså det der med, at dyresex, det er ikke absolut dyremishandling. Det er fordi automatisk, når man siger dyresex, så tænker folk dyremishandling. Og dyremishandling er jo forfærdeligt. Og jeg ved jo også, at der er skrækkelige eksempler på, at for eksempel mænd, der boller en høne, og lige slår hønens hoved mod en kommode, for den lige laver de der dødskramper.
Altså, det har jeg hørt om også i brevkassen, er der folk, der har skrevet sådan til mig, at de gør sådan. Det. At de gør det på den måde. Hvad siger du så til dem? Ja, det er jo frygteligt. Det er jo dyremishandling. Og det, altså... Okay, men det er også fordi, så skal Kira Eggers, som hun er sådan noget nøgen fotograf, så skrev sig, gad vide, hvad hun ville mene, hvis hun fandt sin mand med tissemanden oppe i hendes kat. Og så kan man stille det videre. Jamen, det vil jeg jo også sige var dyresmishandling. Det ser jo ikke som dyresex op. Altså en kat. Jeg synes, altså dyresex er jo egentlig noget andet. Det er jo, altså det er noget med en hest, der har oralsex med en dame. Eller, altså ikke, det er ikke hesten, der har oralsex på en dame, men omvendt. Eller en orne, eller en... Men man ved vel ikke, om den har lyst til, at damen så har oralsex med den? Jo, hvis den er brunstig, altså hvis den har lyst. Altså den er jo, ellers vil den jo ikke gøre det. Nå, så vil den ikke... Altså hanhunde og hanheste. Så vil den ikke kunne få... Så vil den ikke kunne få rejsning. Så det er jo... Altså, men det er jo det der med... Hvis man skal sige, så kunne det være, at... altså hvis det er en ko, så er det okay. Fordi den ikke kan mærke det, eller hvad? Og så altså, en ko kan dårligt mærke en arm, der går op, når dyrlægen er der, eller man hjælper, eller der er et eller andet galt. Altså en ko vil nok næppe kunne mærke en bondmands. Har du prøvet sådan at lave noget med sex med dyr? Nej, det kan jeg slet ikke forestille. Altså, jeg har slet ikke lyst. Det overhovedet ikke. Det kan jeg også godt forstå. Altså, jeg er jo sådan en, der kan lide nusse med mine dyr, men absolut ikke. Altså, det er ikke det, jeg tænder på, men det er der jo mange mennesker, og nu skal man passe på, at det ikke bliver den nye tabu. Og det er jo fordi, at man også ligesom ser på sine dyr måske i dag, som alle dyr, med, at det er ligesom et familiemedlem, og nej, det er også forfærdeligt. Men der er en anden verden også, hvor at en seksuel verden, som kan virke hård for mange, men der er altså folk, der tænder på det med dyr, og det kan lade sig gøre, uden at det behøver at være mishandling. Uden at man skal gokke dem i hovedet. Men det er ikke noget med mig selv at gøre, men det er noget med, at jeg taler som seksolog ud fra den lov, vi har i dag. Okay. Men Johan, vi snakker videre om lidt. Nu er der lige noget andet, og så kommer vi tilbage om lidt, hvor vi også skal se den film, du har taget med fra YouTube. Ja. Så.